reklamer, mærkerne og det hele, ikke? Så prøver jeg lige at komme herover. Jeg har lige slukket for telefonen, så det ikke begynder at blive bare. Det er måske meget godt. Allerførst, Per Frandsen, hvad er det for en sæson, du ser frem til? Vi er jo blevet bedre og bedre placeret i de år, hvor du har haft holdet i første division. Jamen, jeg håber, det fortsætter den tendens, at vi kan komme op i top 6 i år. Ja. Det vil selvfølgelig være et super mål, ja. Men det bliver selvfølgelig rigtig, rigtig svært. Hvad er det overordnede, der skal lykkes? Jeg synes, at allerede sidste år, vi spillede rigtig, rigtig mange gode kampe. Var rigtig meget i boldprocessen og skabte rigtig mange chancer. Det viser statistikkerne også. Så hvis vi kan fortsætte det, så er det jo ikke så meget af mange andre end selvfølgelig, hvis vi scorer det flere på vores chancer. Vi brænder rigtig mange chancer. Skabte mange chancer. Så hvis vi kan fortsætte den tendens med at være dygtige på bolden og skabe de forskellige ting, så mangler vi bare selvfølgelig det sværeste i fodbold, der er også at sparke i kassen. Men hvis vi gør det, så tror jeg, der er gode muligheder for det. Hvis jeg lige må vende tilbage til sidste sæson. I starter med at tage 5 træk. Hvordan samler du dig selv op, og hvordan samler du holdet op? Efter sådan jeg har først tænkt på det bagefter, for jeg har prøvet nogle gange, hvor man kommer ind i nogle kriser, det har vi jo prøvet før, ja. Og så videre. Men jeg synes faktisk, at præstationsmæssigt spillede vi nogle rigtig gode kampe under de 5, hvor vi tabte. Så det, jeg synes, der var meget positivt at se på. Det var ikke sådan, at vi var spillet ud af banen, der var helt væk. Vi spillede nogle rigtig, rigtig gode kampe. Altså taber til Hobro på hjemmebane, der spiller vi nærmest ud af banen og taber 2-1, og vi får et straffe mod os, der ikke er straffe. Så der var mange små ting, der gik imod os. Så vi vidste, at hvis vi bliver ved med at arbejde så meget og tro på de ting, vi gør, så skal det nok vende på stolpe ind, i stedet for stolpe ud. Og så vil jeg sige, at vi får Vestergaard ind også, og vi får Amantin ind. Det ligesom giver det hele boost, og vi vinder første gang af Vestergaard med og spiller rigtig godt op i Vendsys, og det ligesom giver os et kæmpe boost, både til os og spillerne. Ja. Og det var måske lige sådan en ingrediens, I havde behov for der? Det var det. Ja. Det var det, fordi altså, var det jo det der stolpe, altså som jeg sagde, vi spillede godt lige pludselig, så gik det vores vej, og vi begyndte at vinde rigtig mange kampe i træk og spillede godt fortsat. Ja. Så på den måde var det meget vigtigt, at vi kom i gang. Ja. Hvordan løser du den situation, at Vestergaard og Avancini nu så ikke er her mere? Ja, der håber vi jo selvfølgelig, nu har vi fået Marcelon ind, og vi har fået Spilmanden ind, som ender faktisk om de to, en 6'er og en 8'er. Ja. Og så vil jeg sige, at Carlos, som vi kender, er blevet bedre og bedre. Der er store forventninger til ham også, som minder meget om Vestergaard i spillestil. Kommer rundt på banen, løber rigtig meget, god bolderober og god på kuglen. Så jeg synes, vi har spillerne, der kan erstatte dem. Hvordan har spillerne udviklet sig fysisk, træningsfysisk, i de 4 år, hvor du har haft dem i første, eller de 3 år? Der er sket meget. Det er jo 5. år nu. Det er 5. sæson, jeg skal i gang med nu. Ja. Der er sket meget. Da jeg kom, var vi jo i en anden division. Ja, ja. Rigtig, rigtig godt hold, synes jeg. Gode spillere. Og få bygget på, vi var jo virkelig gode den sæson, synes jeg. Suveræne oprykket. Og så er det klart, at vi skulle lige vende os til første division. Jeg tror, det var vigtigt det første år, hvor vi redde os på sidste spilledag. Hvor vi ligesom lærte det hele at kende og fandt ud af, hvad der skulle til. Og fik så bedre og bedre spillere ind, synes jeg, at vi blev bedre hver år. Ja. Det betyder meget. Og jeg synes, altså fysisk synes jeg, at vi er jo en klub, hvor folk går på arbejde, og vi træner først til kl. 4. Så vi er jo ikke ligesom alle de andre, der er fuldtid stort set. Så vi har jo været vant til, at vi skal arbejde rigtig hårdt, når vi er der. Være på. Så fysisk er jeg blevet til at arbejde ekstra hårdt, fordi vi har ikke samme træningsplads, som de andre har. Og det er super gode til at drenge. Det må jeg sige. Ja. Kan det ligefrem være en motivationsfaktor? Nej, jeg vil sige, at jeg vil hellere have, at vi var fuldtid, så de kan få... Vi kunne træne nogle flere gange, og de kunne få kun koncentrere sig om fodbold. Ja. Der er ikke et arbejde, vi kommer hjem fra Esbjerg kl. 4 om morgenen, eller og så skal det op på arbejde kl. 6. Det er, at de kunne hjemme og sove lidt ud og komme op med benene op.
Du har haft Grønbæk nu som assistent i halvandet år. Hvor meget har han indvirket på situationen? Jamen, rigtig meget. Det hedder Buller også. Ja. Det hedder Buller også. Buller var også fantastisk. Det har de begge to. Altså, ja. Christian var med, for da jeg kom, var en kæmpe andel i, at vi rykkede op. Altså, begge to har været super, super andel i, at vi har gjort det så godt, som vi har gjort. Og så kommer der så nogle nye, både udefra og indefra til den her sæson. Eller nogen, der er på vej indefra, der er på vej, ikke? Der kommer vel til at være en del af de unge, der kommer til at spille? Det har vi gjort hver år, synes jeg. Ja. Synes jeg ikke, siden allerede sidste år så vi Mark spillede rimelig meget. Ja. Og Carlo kom ind og spillede rigtig meget. Så jeg synes, sådan hver år har vi hele tiden fået nogle unge af vores egne videre, der ligesom er kommet ind og få lov at spille. Det synes jeg, det går bagover. Og det kommer der helt sikkert også i gang. Ja. Er der nogen, du har lyst til at sige, kunne være en, der kunne ligesom være et udråbstegn i den her sæson? Det er svært at sige. Jeg synes jo, de to, som jeg sagde nu, Mark og Lifon og Carlo, det er to meget, meget, meget spændende spil. Ja. Og så en, der har været meget med, Markus, har jeg store forventninger til. Ja. Jeg synes, Markus var dygtig til sidst. Ja. Den sidste sæson, og startede rigtig, rigtig godt i den her sæson. Så det er egentlig, jeg forventer meget. Og så er der træningskamp i morgen i Silkeborg. Et hold, der har været ondt ved os. Det må man sige. Altså, så et hold, der, hvor vi ikke havde en chance i sidste sæson, både ude og hjemme, så er det mod Silkeborg. De var meget bedre end os på dagens begge kamp. Ja. Så det bliver en fed kamp for os i morgen. Ja. Seneste træningskamp mod FCK, der brugte du 21 mand. Har du de samme tanker, eller begynder du at snævre lidt ind? Nej, vi begynder selvfølgelig at snævre lidt ind. Og vi har heller ikke 21 mand nu, så det kan ikke lade sig gøre. Nej. Men det er klart, at alle skal have lov til at spille. Jeg har det sådan, at altid aften som træning. Vi begynder selvfølgelig at snævre ind. Der er 2 uger til sæsonen går i gang. Ja. Men vi har jo ikke fået så mange nye, så det er jo ikke så mange, der skal spille til. Vi har bare på prøve, vi gerne vil se i morgen også, med at spille lidt. Ja. Så selvfølgelig kommer nogen til at spille mere end andre, eller længere tid end andre. Ja. Men vi kommer til at se flere af dem. Hvis du skal beskrive dig selv, hvad er du for en trænertype? Det er svært at sige. Hvad er jeg for en trænertype? Hvor meget har du haft med fra 8 sæsoner? Jeg tager jo meget, det tror jeg alle gør. For det første er det vigtigt at være sig selv, og ikke prøve at være nogen andre. Ja. Men man tager selvfølgelig de ting, man synes var gode for de her træner, man har haft gennem tiderne, som har virket, og som man selv synes var gode, har jeg da også taget med mig. Ja. Men ellers så er det jo en, der kræver meget, når vi er på. Altså jeg kan godt lide at lave det fint, så er sjovt at være en del af med drengene ude på banen. Men når vi arbejder og vi træner, så kræver jeg meget. Sådan har det altid været. Hvis jeg siger, jeg synes også, jeg er god til at få det bedste ud af drengene. Ja. Men jeg er meget på. Nogle gange måske lidt for meget. Ja. Og det er den, jeg er. Det kommer jeg ikke til at lave om på. Men jeg synes, jeg er god til at få det bedste ud af drengene, og det er vigtigt. Ja. Peter Lassen sagde top 6. Kan du bruge det til noget? Ja, det er jo det, vi drømmer om, jo. Ja. Det er klart, jeg har altid haft det sådan også som spiller, det er bedre at opnå noget end at undgå noget. Ja. Så det prøver vi også at køre, men når Nils Frem siger det til pressen og alt muligt, eller ude her nu, men det er selvfølgelig det, vi prøver at gå efter. Det bliver svært. Ja. Altså, vi er jo ikke top 6 hold, top 6 klub. Det er vi jo ikke, det må vi jo erkende. Jo. Men vi var så tæt på sidste år, så vi følte, at så derfor giver det os mod på, og lad os nu prøve i år. Ja. Og så derfor prøver vi det også alt, hvad vi kan, bare gå efter det. Hvem ser du som favoritterne? Det er svært i år. Jeg har en lille fedus til Esbjerg i år, uden rigtig at se nogle af de andre hold. Jeg synes, der er mange spørgsmål til de forskellige klubber i år i første division. Så det bliver spændende at se, men Lyngby bliver selvfølgelig også deroppe. Ja. Men det bliver ikke som sidste år med Viborg og Silkeborg, der bare... Det ved man ikke. Jeg har ikke regnet med, at de to hold bare ville være så suveræne. Det var jeg ikke sidste år. Der havde jeg regnet med, at Esbjerg også var med blandt der. Ja. Fredericia er jo også gode. Jeg synes, der er mange gode hold. Helsingør tror jeg faktisk bliver det overraskende hold. Altså sidste år, de blev nummer 4 sidste år. Ja. 3 eller 4. Ja. Det var en fantastisk sæson, de havde. Ja. De holdt på det samme. De gør det rigtig, rigtig godt. Så det er godt med et hold, der går overraskende. Ja. Kanon.